Moin og velkommen til den her video. Hvad det hedder, i dag skal mig og to af mine venner til Djurs Sommerland. Og det skal sgu nok blive fedt. Jeg har tænkt mig at vlogge dagen. Det er den første vlog på min nye kanal her. Så hvorfor ikke bare starte ud med noget sådan forholdsvis vildt i forhold til, ja, i forhold til hvis jeg bare går en tur ned i gågaden. Jeg tænker i hvert fald bare, at mine kammerater, de er lige om lidt og henter mig. Så vi ses vel egentlig bare der. Så for helvede, så er vi kraftedet med kommet i bilen. Nej, vi er ikke. Jo, vi er. Nej, vi er ikke. Det er Ian. Nej, det er ikke. Og så har vi Nikolaj. Han kører bil. Så det skal sgu nok være sjovt, eller være sjovt. Det er sjovt allerede. Det skal nok blive hyggeligt, det her. Jeg sidder på bagsædet, fordi jeg er fucking VIP her, ikke? Yes. Hvis det er nogen, der er VIP, så er det Ian. Han sidder på forsædet, ikke? Jeg fik jo den, altså. Get fucked up, bro. Nå, jamen, jeg tænker bare, at vi ses, når der sker noget mere spændende. Skal jeg holde frit år? Det gider jeg ikke, mand. Hvor er vi lige, så er det spændt. Hvad fuck? Okay, så kom med det, mand. Sprite på mig, daddy! Så for satan, så 2 timer lang køretur, vi er stadig på. 3. Ja, det er sgu da fordi, at du skal fucking stoppe op hele tiden. Det er sgu da åndssvagt. Hvad så, Ian, har vi det godt? Ja. Ja, for fanden, nu skal vi bare ind og prøve alt muligt mærkeligt. Jeg ved ikke lige, hvad vi fucking skal lave, så er der nok dødstrup bagefter, jeg ved det ikke. Vi ses! Det der med corona, og der er fucking mundbind over det hele, gør. Vi skal op i den første forlystelse, og køen, den er alt for lang. Vi ses bare senere. Så for satan, vi har lige været op i piraten, som er bag mig. Super sygt, halv times ventetid, cirka bøj, og så cirka 30 sekunder. Ja, det er... 2 minutter. Det var ikke 5 minutter, det der. En minut, så næsten. Ja, den vej. Ja. Så nu skal vi egentlig bare videre, og så, ja, det skal du. Så skal vi prøve det næste, så det skal fandme nok blive sjovt. Det bliver den blå der. Det bliver den blå. Yeet! Så for satan, så er det Skatteøen. Det skal sat, men opleve vildt. Og det er bare dejligt, der skal vi op. Oh god. Så kører vi. Wow! Det er ikke den hurtigste. Nej. Så for saten. Jeg er klar, jo. Det er den vej. Så kommer de fandme. Lige præcis. Og så var der lidt plask. Så for satan... Nu skal du en færdig. Ja, lige præcis. Jeg kunne måtte desværre ikke filme derop. I var ikke så glade, for jeg sad med min telefon. Så jeg vil se, om jeg kan få fat i GoPro eller et eller andet. Og så ja, bare en eller anden form for actioncam. Fordi og så tager vi fandme en tur mere. Jeg ved så ikke lige, hvornår det bliver. Det, men det bliver vi fandme nødt til. Ja, men i hvert fald, vi skal videre nu. Til og til hvad? Til tieren. Hvor er du henne? Jeg kan ikke se det der. Ja, her. Godt. Ja, til tieren, og vi ses bare derhen. Hej. Så er vi fandme på. Det er så en mega fucking syg stemning herinde, mand. What the fuck? Yep, lige præcis. Hvad er det, vi skal nu? Ja.
Ja, jamen det var sgu egentlig meget sjovt, var det ikke, Ian? Jo. Ja. Holder, han mente, at han ikke lige skulle være med, så... Han mente lige, at han skulle prøve at tage den forreste række for at se, om han kunne komme først, men det kunne han ikke. Ja, det kunne han ikke. Men ja, efter det her, så, når vi lige har fundet ham igen, så skal vi ud og have noget at æde, og så, så skal vi vel bare have det sjovt igen. Ja. Så for satan, så kom han ud. Nu er vi i gang med at finde noget at æde. Det gør, Ian? Ja. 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 Så vi finder ud af, hvad vi skal have at æde, og så kommer der en opdatering. Moin. For satan, så er der fandme kommet mad, ikke, Ian? Ja. Åh, oh, mad. Ah. Så for satan, så har vi været op i tieren igen for anden gang. Pisse grineren, altså det var mere fart på. Der var mere fart på, føler vi. Ja, det var derop. Ja, det kan det godt være. Ja, altså, han lignede en, der var ved at panik for kraftigt og besvime alt muligt. Så det så fucking sjovt ud. Men ja, hvad det hedder, næste gang vi skal på sådan en tur her, det kommer til at ske, det kan jeg godt love jer for. Altså, får jeg lige fat i GoPro eller et eller andet. Jeg kender nogen, der har et, tror jeg. Ellers må jeg få fat i et. Men i hvert fald, så er vi på vej videre nu, så ja, yeah, vi ses. Så for satan, så var vi oppe i juvelen. Hold kæft, den sparker egentlig bare af, mand. Ja, bare, det siger bare 1, 2, røvhul. Ja, for helvede. Det er så stadig sjovt at køre på rigtig ATV, men altså, det går også en del hurtigere. Eller i hvert fald dem, jeg har kørt på. 125 gear. Yes, sir. Ja, kun 120. Jeg var oppe 156 gear. Ja, men det var bare sådan en ja, standardagtig. Jeg ved ikke lige. Men i hvert fald, nu skal vi hen til Thor sammen, og så, ja, så ses vi da bare. Så, drikke, hvad er det, vi laver? Jeg får vand i røven. Ejo! Han er pisset i bukser. Nå, hvad er det, vi laver? Vi er på River Raft. Yes. Og det er egentlig bare pisse fucking hyggeligt. Jeg var ved at tabe jer der, tror jeg faktisk. Men ja, det er sådan stille og roligt. Nu kan jeg se, der foregår et eller andet her bag mig. Åh, oh, ja, det skal nok blive vilderen. Okay, det her det bliver tygt. Ah! Ew, jeg fik fucking for fødder, mand. Ah! Jeg er bare snydt, men det lyder rigtig godt. Fuck! Ew, jeg blev våd, mand. Blev du våd, Jan? Nej! Shit! Men jeg tænker da i hvert fald bare, at vi vender tilbage senere, når der ikke sker sådan. Og der er heldig, vi nåede at smutte. Åh, oh, shit! Ja, du kom væk. Åh, jeg ramte lige en pips. Lol. Jeg slog lige i vand. Men ja, vi ses senere. Altså, Ian han er pisse heldig i dag, men det er faktisk ret chilleren, det her. Ja. De andre, det er jo måde. Det går faktisk lidt hurtigere end forventet, ikke? Det er faktisk pænt fucking grineren, det her, hvad det hedder. Det er den første forlystelse, jeg har kunne filme i. Sidst jeg ville gøre, der blev jeg bedt om, at jeg ikke måtte have telefonen fremme. Og det er vel egentlig også fair nok. Ikke mig! Åh, god, nu går det ned. Nu går det ned. Yes! Woo! Jeg når lige at flytte det bøger hver gang. Og så er der turbulenser. Nej! Er du klar, Holder? Han blev næsten ramt af vandet. Jeg blev ikke. Der. Der er et nyt system hele tiden. Det chiller nok, det her. Udover at man bliver lidt våd. Men jeg tænker da bare, at vi vender tilbage senere. Hey, så skal vi til og hjem. Vi har haft en fed dag. Ja. De har købt Coca-Cola-ting. Det har jeg også. Jeg købt en oplukker og et tip. Det koster alt for mange penge, det er Coca-Cola, så fuck det. ja, hvad det hedder, jeg tænker bare, at vi ses, når det er, jeg slutter den her video af. Moin. Godt så, nu er det dagen efter, jeg har fået sovet. Jeg er hjemme igen og skal til at redigere den her video her. Jeg vil egentlig bare gerne sige, at hvis I vil følge med i, hvad der foregår sådan rundt omkring i mit liv og sådan noget der, så kan I følge mig på Snapchat, eller tilføje mig på Snapchat, mit hår det fucker mig. Jeg har ikke
Ja. Så der lægger jeg stories op sådan på alle tider af døgnet, så folk ligesom kan følge med, og I kan følge med derude. Og så begynder jeg muligvis også lidt på noget Instagram-agtigt noget igen. Jeg ved det ikke helt, men så kan I i hvert fald holde øje med mig. Så det er fedt. Hvis I kunne lide den her video her, så husk at like, del, comment og subscribe. Og så ses vi bare i næste video. Moin.